I dag skal vi kigge på sponsorater, som er nødvendige for dansk e-sport. Og inden vi lige kigger videre, så er det vigtigt lige at sige, at der er ikke noget facitliste på, hvordan man gør i forhold til at søge og jagte sponsorater. Det kan gøres på mange måder, alle har deres tanker omkring det. Der er folk, der underviser i det ud fra deres eget perspektiv på det. Men der er ikke, som jeg sagde før, ikke en facitliste. Men det jeg håber at kunne gøre, det er at være med til at inspirere folk, som skal i gang med sponsorjagten, som måske ikke har så meget erfaring, til hvordan de kan få taget hul på isen, hvad det er for nogle mekanismer, og hvad det er for nogle ting, der er vigtige at have for øje med, når man går i gang med sponsorjagten. Og så med tiden kan man så udvikle sin egen strategi, taktik og sine egne tanker i virkeligheden omkring, hvordan man gør med sponsorater. Og som jeg sagde før, sponsorater er jo vigtige for dansk e-sport. Og sponsorater findes jo i alle mulige størrelser, i alle mulige former, i alle mulige forskellige brancher. Der er sponsorater til kulturen, der er sponsorater til kulturelle aktiviteter, til festivaler, også til kunst osv. Der er sponsorater til sportens verden. Det kan fx være til individuelle atleter. Det er sådan et eksempel kunne være Wozniacki, eller hvem kan ikke huske Niklas Bender med Paddy Power, som han jo endte med at komme lidt i klemme med, som man altid gør med alt muligt andet også. Men det kan også være sponsorater til stadions, det kan være sponsorater til fodboldklubber, til håndboldklubber, til idrætsforeninger, gymnastikforeninger, lokale idrætssteder osv. osv. Der er også sponsorater til uddannelse. Hvis man skal ud og studere i de store udland, er der fonde, man kan søge til, hvor man simpelthen kan søge støtte og sponsorater fra. Der findes også sponsorater til forskning på universiteterne. Og så kan man sige, at der også er sponsorater til den politiske verden, altså til politiske partier og til politikere. Det kalder man jo så godt nok støtte til de her partier, men i virkeligheden er det det samme. Og det er de samme mekanismer, der er bag, som alle mulige andre sponsorater. Så man kan roligt sige, at sponsorater efterhånden er en integreret del af det danske samfund. Og hvor man kan sige, at sportens verden og på det kulturelle niveau og alt muligt andet, der har det eksisteret i mange år. Dansk e-sport er relativt nyt, og sponsorater i dansk e-sport har floreret i mange år, men sådan i de små ting, ikke ret mange af dem, små beløbsprodukter osv., og meget bundet op på de der virksomheder, som laver gamingprodukter, og ikke nogle af de der store koncerner, som jo typisk bruger rigtig mange penge på sponsorater. Og det hænger jo simpelthen sammen med, altså, som jeg sagde før, dansk e-sport er nyt, og de her små sponsorater har floreret her inden for det sidste års tid, at der begynder at komme lidt flere sponsorater, lidt flere investeringer. Men det er kun lige starter nu, så der er lang vej nu, og der er en kamp, der skal kæmpes for branchen. Men der er dog, kan man sige, taget hul på bylden nu. Og derfor er det endnu vigtigere, hvis man har et seriøst e-sportsprojekt, at man begynder at gøre sig nogle grundige tanker omkring, hvordan man skal i gang med det hele der sponsorjagt. Hvis vi kigger lidt på, jamen hvad er det, der gør, at de her virksomheder indgår i sådan nogle sponsoraftaler, eller organisationer, eller privatpersoner. Og virkelig er der jo et hav af forskellige tanker med, der er et hav af formål, og der er et hav af mål med de her sponsorater. Det mest lige til er også det, som der har eksisteret i gamingbranchen i et stykke tid. Virksomheder som SteelSeries, Razer, Rockcat, Q-Pad osv. Alle de her typer af virksomheder, som har sponsoreret e-sporten på forskellige niveauer og forskellige steder, de har noget, de gerne vil sælge. Så virksomheder har jo typisk noget, som de enten gerne vil, produkter de gerne vil sælge, eller noget service de gerne vil have, vi køber. Og for dem handler det jo om, at de jo træder ind i noget marketing, og som en del af deres marketingstrategi, så har man sponsorater. Og typisk har man lagt en eller anden politik for, hvordan man gerne vil dyrke de her sponsorater i forhold til det mål, man nu engang har. Men der findes også andre bevæggående, andre tanker bag de her sponsorater. Hvis vi for eksempel kigger på TDC,
Og Wozniacki som et eksempel, nu ved jeg ikke lige om TDC sponsorerer Wozniacki, men det kan bruges som et fint eksempel. Og det er jo ikke sådan, at hver gang, at jeg kigger på Wozniacki, og der står TDC på en trøje et eller andet sted hen, så fiser jeg jo ikke ned og køber et TDC mobilabonnement eller et TDC internet med det samme. Det er ikke sådan, det hænger sammen. Men for nogle af de her, eller sådan som Wozniacki, hun er jo ligesom blevet Danmarks tennisdarling. Og uanset om hun vinder eller taber, så følger vi hende. Vi læser om hende, aviserne og medierne giver hende rigtig meget spalteplads. Vi vil gerne følge hende, vi vil gerne se kampene, vi vil også gerne høre om, hvordan det går med hendes kæreste. Og vi vil også gerne se, når hun laver sit fotoshoot og jagter hendes billeder for at se, om der nu kunne være lidt hud, man kunne få lov til at kigge på. Så hun er simpelthen blevet sådan en positiv oplevelse for os alle sammen her i landet. Og der er rigtig, rigtig meget eksponering, rigtig mange mennesker, der kigger på hende. Jeg interesserer mig ikke for tennis, men jeg synes, at Wozniacki er interessant at følge, så jeg læser lidt om hende, når der kommer noget, og vinder hun noget, tager hun noget, så er der en historie omkring det, og den læser jeg gerne. For mig er det sådan en positiv oplevelse, uanset hvordan det går med hende. Og når der er sådan noget som det her, så kommer de her virksomheder, for eksempel TDC, for eksempel Carlsberg, for eksempel KMD, for eksempel mange af de større koncerner rundt omkring, de store sponsorvirksomheder, de tænker jo, at de vil gerne associeres med noget positivt. De vil gerne have, at deres brand, deres logo, deres navn forbindes med nogle positive oplevelser. Og derfor indgår de i de her sponsorater, som jo så i det her tilfælde jo ikke handler om, at alle fiser ned og kører et mobilabonnement, men at folk begynder at få en positiv oplevelse ud af Wozniacki, og det får man så sammen med TDC. Og på den måde styrker de deres brand, de gør værdien af deres brand bedre, fordi folk ser positivt på det. Det er også en anden måde at tænke sponsorater på. Så er det dem her, der sponsorerer de politiske partier eller politikere. Det er jo meget lige til. Virksomheder, der sponsorerer nogle bestemte partier eller politikere, er jo fordi, de så har en forventning om, at når der skal lovgives, så bliver det lovgivet til fordel for dem. Og sådan er der mange forskellige organisationer, der sponsorerer dansk politik. Der er fagforeninger, der typisk jo sponsorerer Rød Blok, arbejdsgiverforeningerne og virksomhedsbrancheforeningerne sponsorerer typisk Blå Blok, og større virksomheder sponsorerer givetvis direkte enten Blå Blok eller partierne eller politikerne deri. Så igen, rigtig mange forskellige tanker. Man kunne forestille sig en rigmand, som har mistet sin mor, sin far, sin kæreste, sin kone, sin datter eller noget andet familiemedlem til cancer. Så er der stor sandsynlighed for, at vedkommende vil oprette en fond, som sponsorerer ting i forhold til cancer. Det kan være, at fonden forsøger tilværelsen fra andre cancerramte i deres sidste tid. Det kan også godt være, at han eller hun sponsorerer forskning i cancer, eller at de sponsorerer en cancerafdeling på sygehus, eller hvad vi har. Der er mange forskellige tanker omkring sponsoraterne, når først man går ind i det. Og det er ret vigtigt at tænke det, inden man går i gang med sponsorjagten, for det er klart, den virksomhed, den organisation, du henvender dig til, inden du gør det, er du nødt til at gøre dig nogle tanker omkring, jamen præcis, hvad er det, den her virksomhed kunne bruge i det her sponsorat? Hvad er det, de kunne udnytte sponsoratet til osv.? Det er ret vigtige tanker, man skal gøre sig, inden man begynder at jagte sponsoraterne. Og det skal man gøre for hver eneste af de virksomheder, man tænker, man vil gå ind og tage kampen med. Og det her er jo en generel snak. Den næste gang, jeg kommer med en snak, det bliver så video nummer 2 i forbindelse med de her sponsorater. Der vil jeg introducere jer for Suis 5 punkter i forbindelse med sponsorjagten. Det er 5 punkter, som skal give jer den grundlæggende, eller klæde jer grundlæggende på til sponsorjagten, og det er nogle helt konkrete
ting, vi vil gå ind i. Så til næste gang, ses. Ha' det godt. Vi ses.